så er jeg ude i Petrified Forest, Blue Mesa, og jeg vidste ikke lige, hvad Petrified betyder, men nu ved jeg, hvad det betyder. Det betyder forstenet skov, som den der helt utrolig flotte, smukke, forstenede træ. Man kunne godt tænke sig at tage sådan en stamme med hjem, men der er Checkpoint Charlie her, både ud og ind af skoven, til hvor de spørger, man har taget noget med. Så a better not.